Sådan der, og så rykker du bolden frem, holder godt fast i den. Og så lige med den. Sådan der. Så er den klar igen. Det var godt nok utroligt, det ser jeg. Det var flot. Eller mens jeg filmer. Den tager film. Det er Leon, ja. Er du klar? Ja. Er du tændt? Prøv lige at se om det. Der er der sgu et problem derfra. Det skal ske. Det var den sidste. Jeg tror, det er nogle specielle personer, jeg har søgt. Så tager du den ikke, og så skyder du. Ja. Det er...